Jeg stiller op til Folketinget, fordi jeg gerne vil have et Danmark, som der hænger bedre sammen. Jeg synes, vi har et kæmpestort problem i dag med stigende kløfter i samfundet. Der er stigende ulighed, alt for mange rammes af globaliseringens skyggesider, og der er problemer med den centralisering, som der splitter land og by. Vi står over for nogle afgørende valg i dansk politik. Man kan vælge at stemme på Venstre og risikere 4 år med eksperimenter i velfærden, med nulvækst og med asocial politik, som gør uligheden i Danmark større. Eller I kan vælge den socialdemokratiske vej, hvor vi investerer i mennesker, hvor vi skaber ny vækst, og hvor vi får Danmark til at hænge endnu bedre sammen.